Mammut er hovedsponsor her på Iværk & Vækst 2010. Vi er med for 6. år, og vi synes, at det er en rigtig god event at være med på. Det er en rigtig event i forhold til vores forretning. Her der har vi mulighed for at møde en del af den kundegruppe, som vi henvender os til. Vi driver vores virksomhed også på baggrund af, hvad vi får feedback fra markedet. Her der har vi mulighed for at spare med virksomheder, som enten er startet, eller folk, som er i gang med at starte en virksomhed op, og det er kæmpe stor værdi for os. For det første, så ser vi en rigtig stor ære i at få lov til at være med i sådan et event som det her. Vi føler en forpligtelse som stort ansvarligt forsikringsselskab, at vi skal være med til at understøtte dansk erhvervsliv, de unge iværksættere, men generelt virksomheder, der gerne vil vækste. Så det er en meget stor grund til, at vi er her, simpelthen for at være synlige i forhold til dem og for at være med til at støtte op omkring udviklingen. Det, som vi forventer, er jo at få en masse leads med herhjemmefra, få kontakt til en masse virksomheder, som vi kan starte en proces med og forhåbentlig være med til at forenkle deres hverdag, når de skal drive en succesfuld forretning. Jamen, det vi regner med at få ud af det er for det første at få en god kontakt til vækstvirksomhederne, lige netop dem vi gerne vil arbejde med. Og så regner vi selvfølgelig med, at vi får det ud af det, at der bliver opmærksomhed omkring lige nøjagtigt de produkter, vi har. Og specielt i år, hvor vi jo kører temaet omkring sundhedsforsikringer, vil vi gerne have rigtig, rigtig stor opmærksomhed fra de unge iværksættere og enkeltmandsvirksomhederne omkring, at det er ufattelig vigtigt, at de også dækker sig af, hvad angår dem selv og deres eget helbred, kan man sige. Vi giver en masse input til virksomheder på sådan en messe som det her, eller på sådan en event som det her, men vi får også utrolig meget feedback tilbage. Og det gør, at vi kan udvikle vores produkter endnu bedre, og så vi kan være sikre på, at vi kan levere nogle løsninger, som forenkler arbejdsdagen for små og mellemstore virksomheder.